Jeg forsker inden for shakespeare studier og inden for teater fra Shakespeares tid, den såkaldte tidlig moderne periode, altså omkring 15-1600-tallet. Og, og jeg forsker i det, vi kalder effektstudier, øhm, altså vores forståelse øhm, af menneskelige følelser. Mit særlige fokus er på øhm, medfølelse og på, hvordan Shakespeares teater hjælper os til at nå til en dybere og mere nuanceret forståelse af det fænomen. Jeg har altid været meget motiveret af det materiale jeg beskæftiger mig med. Det er et stort privilegium at få lov til at beskæftige sig med med materiale der er så inspirerende og komplekst som Shakespeare er. I forhold til mit særlige fokus på medfølelse, igen er det noget der motiverer mig meget, fordi jeg synes det er et fuldstændig centralt begreb for kunstoplevelsen og for mennesker i det hele taget. Det er vigtigt for mig at forske i Shakespeare og formidle Shakespeare, fordi at han helt basalt set er uvurderlig for det, vi kan kalde eksistensfortolkning. Det er ekstremt spændende at bevæge sig som forsker inden for feltet Shakespeare-studier, fordi det bare er så bredt og dynamisk og varieret et felt, og det er et globalt felt, det vil sige, at jeg har haft... Mulighed for at lade mig inspirere øh, og udveksle min, min forskning med, med forskere fra hele verden. Det er også et felt, som er i konstant dialog med scenekunstnere, med filmskaber og kulturinstitutioner i det hele taget. Jeg finder stor glæde ved fordybelsen øh, som forsker, altså hvor man kan få lov til at dykke ned i sit materiale og blive overrasket. Men jeg finder også meget stor glæde ved formidlingen af min forskning, ved at undervise, ved at gå i dialog med andre forskere. Jeg håber, at andre mennesker kan få glæde af min forskning. Det er fuldstændig centralt for mig som forsker. Og jeg håber, at jeg selv kan få lov til at fortsætte med at, at forske med, med integritet og med fokus på nogle... Etiske spørgsmål og dilemmaer som som jeg synes har konstant relevans.